Hej alle sammen. Vi er på Væbnemesterskabet, og vi har altså noget forskellige merch, som vi vil få nogle deltagere til at konkurrere om. Lige nu der er vi på vej ned til Nykøbing Sjælland, fordi der vist er en, der er fødselsdag. Hej. Nogen? Som har så er det godt, vi har meget merch. Det er ikke bare lige sådan at få merch af Røgvenderrapporten. Man skal nemlig ud i en lille dyst. Ja. Hej med jer. Hej. Skal jeg lige have den her af? Hvad hedder du? Jeg hedder David. Hej David, og hvad hedder du? Jeg hedder Markus. Og Markus, okay, fedt. Jamen, I skal dyste mod hinanden. Og det, I skal dyste i, det er, at I skal finde tre ting. Og den, der finder tingene hurtigst, vinder merch. Okay. Så den første ting, I skal finde, det er en tandbørste. Der var en tandbørste. Så var det et point til David. Du var lidt for sent, men godt forsøgt. Okay, det næste, I skal finde, er en pløk. Okay. Det var et point til Markus. Okay. 1-1. Nu er det den sidste og afgørende ting. I skal finde en marshalejer fra 2023. Fra 2023. Det var heldigt. Så har du vundet. Og det vil sige, du må vælge, om du vil have en Røgvenderrapporten t-shirt eller en Røgvenderrapporten bøllehat. Du tager bøllehatten. Og fordi du har fødselsdag, så får du trøjen. Og kæmpe tillykke til jer begge to. Vi skal faktisk til FDF Sundby, som ligger den vej. Men det er lidt akavet nu, så nu går vi lige rundt. Ja. Nu er vi på vej hen til FDF Sundby. Se om der er nogen der, der vil være med i en lille konkurrence. Hej. Har I travlt lige nu? Nej, overhovedet. Jeg har spist, så ikke så meget, nej. Nej. Vi har skrevet til jer. Ja, det har I nemlig. Det er lige, hvad der er skrevet. Det er dig, der har skrevet. Kunne du tænke dig at være med i en konkurrence? Om noget Røgvenderrapporten merch? Det vil jeg da gerne. Ja. Så skal du finde en konkurrent fra din kreds. En konkurrent. Super godt. Og du hedder hvad? Jeg hedder Filippa. Filippa. Og dig? Jeg hedder Vera. Okay, Filippa og Vera. Yes. I skal dyste om noget merch. Det, I skal dyste i, det har jeg hernede. Nu skal I bare se. Det er en god gammeldags lejrbålskonkurrence, der hedder Chubby Bunny. I skal på skift tage en skumfidus ind i munden, og så skal I altså kunne sige Røgvenderrapporten, mens I har den derinde. Så ser vi, hvem af jer, der kan have flest skumfiduser i munden. Så hvis du starter, Filippa. Yes. Røgvenderrapporten. Ja. Røgvenderrapporten. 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 Ja. Ja. Det kan man stadig høre. Og herover kan du have dem, Vera. Røgvenderrapporten. Ja, den er der stadig. Kør lige en mere. Røgvenderrapporten. Ja. Okay. Jeg tror, vi har en vinder. Filippa, du har vundet. Og du får simpelthen en Røgvenderrapporten t-shirt. Tusind tak, fordi I vil være med. Hej. Kunne du tænke dig at være med i en konkurrence? Ja. Du skal bare finde en, du kan konkurrere mod. Okay.
Og så skal I finde en makker hver. Hej. Det kan være, at vi lige skal stille dem op i nogle hold. Nå, de har nærmest stillet sig selv. Hvis I lige rykker lidt den her vej, så kan jeg lige være her. Okay. Hvad hedder du? Niels. Og du hedder? Stine. Og herovre? Jonathan. Og? Ja, Gustav. Gustav. Okay, det kan jeg ikke huske lige om lidt. Men I skal dyste om noget Røgvandrapporten merch. Og det, I skal dyste i, det er selvfølgelig en god gammeldags lejrebålskonkurrence. I skal blive til mumier. Så du skal rulle Niels ind, og du skal rulle Gustav ind. Okay. Og I må lige gøre dem klar, så I har dem åbne. Og så siger jeg 3, 2, 1, kør! Okay, hvad er det for en taktik, I bruger herovre? Jeg har ingen idé. Det fungerer næsten, så det går... Hvad hedder taktikken, Jonathan? Jeg tror, den hedder rundt. Den hedder rundt? Den hedder rundt. Det er taktikken rundt. Super godt. Og hvilken taktik kører I herovre? Det ved vi ikke. Hurtigt. Hurtigt taktikken. Okay, så vi kører hurtigt og rundt. Ja. Vi skulle næsten have haft et tredje hold, der kunne køre hurtigt rundt. Men okay. Det bliver under trøjen derovre. Fortsæt, Jonathan. Ja, vi har vundet. Okay. Jamen altså, jeg tænker lige, at nu venter vi bare lige. Sådan, så du også lige kan stå lidt og være glad for dit mumie-outfit. Mens at de bliver færdige herover, fordi det er altså også virkelig flot. Helt. Der må ikke være mere tilbage på rullen. Okay. Der er... altså, I var rigtig gode. Ja, det synes jeg også, vi var. Det synes jeg virkelig. Men jeg må altså sige, at vinderne, de står herover. Ja! Super godt klaret. Tak. Og fordi I vandt, så får I altså lov til at vælge noget merch her. Så I kan vælge en bøllehat eller en t-shirt. Og vi har kun én t-shirt, så der er en af jer, der kan få en t-shirt, hvis I gerne vil have det. Vil du meget gerne have en t-shirt? Nej, jeg kan godt tage bøllehatten. Okay. Værsgo. Og en bøllehat til dig. Tak. Og mange tak, fordi I vil være med. Det var fint. Du må godt tage det her ind i. Det må du gerne.